Den lille prins, kapitel 14. Den 5. planet var meget ejendommelig. Den var ganske lille bitte. Der var lige akkurat plads til, at der kunne stå en lygtepæl og en lygtetænder. Den lille prins kunne slet ikke forstå, hvad en lygtepæl og en lygtetænder havde at gøre helt heroppe i himlen på en planet uden huse og uden beboere. Men han tænkte som så. Det kunne godt være, at han er meningsløs, men han er ikke nær så meningsløs som kongen og den forfængelige, eller som forretningsmanden og drankeren. Hans arbejde er det der mening i. Når han tænder sin lygte, så er det som om han skaber en stjerne til, en ny blomst. Når han slukker sin lygte, slumrer blomsten eller stjernen ind. Det er en meget smuk beskæftigelse, og den er virkelig til gavn, eftersom den er smuk. Da han kom til planeten, hilste han ærbødigt på lygtetænderen. Goddag. Hvorfor har du lige slukket din lygte? Sådan lyder instruksen. Goddag. Hvad går dine instrukser ud på? At slukke lygten. God aften, og han tændte den igen. Men hvorfor tænder du den igen? Sådan lyder instruksen, svarede lygtetænderen. Den forstår jeg ikke. Der er ikke noget at forstå. Instrukser er instrukser. Godmorgen. Og han slukkede sin gale lygte. Så tørrede han sig i panden med en rødternet lommetørklæde. Det er en rædselsfuld bestilling, jeg har. Tidligere var det mening i den. Det slukkede jeg om morgen og tændte om aftenen. Jeg havde hele dagen at hvile ud i, og hele natten til at sove i. Men instrukserne er altså blevet ændret siden det. Instrukserne er uforandrede, svarede lygtetænderen. Det er tragedien. Planeten drejer hurtigere og hurtigere rundt for hvert år det går, og instrukserne er ikke blevet ændret. Og hvad så? Spurgte den lille prins. Så har jeg ikke et øjebliks ro, nu da den drejer en omgang i minuttet. Jeg tænder og slukker en gang i minuttet. Det var sjovt. Så var en dag her hos dig altså kun 1 minut. Det er det ikke noget sjovt i, svarede lygtetænderen. Vi har allerede stået og snakket med hinanden i en måned. En måned? Ja, 30 minutter, 30 dage, god aften. Og han tændte atter sin gale lygte. Den lille prins stod og så på ham, og han kom til at holde så meget af denne lygtetænder, der var så tro mod sine instrukser. Han mindede solnedgangen, han selv før i tiden var gået hen for at betragte, trækkende sin lille stol efter sig. Han ville hjælpe sin ven. Hvad det vel? Jeg vil en udvej, så du kan hvile dig, når du vil. Det vil jeg altid, sagde lygtetænderen. Til man kan godt på en gang være pligttro og doven. Den lille prins fortsatte. Din planet er så lille, at du kan gå rundt om den i 3 skridt. Du behøver bare at gå ganske langsomt for at holde dig i solen hele tiden. Så når du vil hvile dig, behøver du bare at gå, og den vil vare så længe du ønsker det. Det hjælper mig ikke stort, svarede lygtetænderen. Det jeg holder mest af her i livet er nu engang at sove. Ja, så er det ikke noget at gøre, sagde den lille prins. Nej, der er ikke noget at gøre, sagde lygtetænderen. Godmorgen. Og han slukkede sin gale lygte. Denne mand, sagde den lille prins til sig selv, mens han drog videre ud i verden, vil alle de andre se ned på. Både kongen og den forfængelige, drankeren og forretningsmanden. Men han er nu den eneste, jeg ikke finder latterlig.
Det er måske fordi han beskæftiger sig med andre ting end sig selv. Han drog et længselsfuldt suk og tænkte videre. Han var den eneste, jeg kunne være blevet ven med. Men hans planet er faktisk for lille. Der er ikke plads til 2. Men hvad den lille prins ikke turde indrømme over for sig selv, det var, at han længtes efter lygtetænderens velsignende lille planet. Navnlig på grund af dens 1440 solnedgange i døgnet.